Yes, god aften, jeg lovede eliten købt to mere cola. Så det holder ikke, jeg strikker nærmest to cola hver dag. Så der er fire cola der. Så er der også fem cola, seks cola her. Vi kan også tage et glas cola nu. Jeg tænker på at lave en skål slik nu. Så lige få uploadet det sidste video. Og få rettet video og skrevet tekst og så komme i seng. Se Star Trek, den er så snart 9:30. Så tiden den er utroligt. Lad os lave en skål, men gentager lige at tænde de tynde lige. Og så har jeg spist det, det er en af mulige gode ting. Det skulle så være for 40 kroner her. Det er lidt mange penge. Jeg synes lige, jeg skulle gemme den til, at jeg er færdig med det video her, fordi det er så... Det var sådan det, jeg tænkte mig, så er der ikke noget tilbage, inden jeg kommer til sengen. Så spil hen med min computer. Og så laver jeg en video, når jeg går i seng. Så lad os komme i seng. Så skal jeg lige uploade alt det. Jeg skal også skifte bukser.